Hej alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om min kanal. I dag skal vi spille Roblox, vi sidder rent faktisk inde i Magnet Simulator. Og sidste gang, der troede jeg rent faktisk, at jeg havde fået fingrene i de allerbedste pets. Men nogen der siger til mig, at der er nogle andre pets. Lad os lige få vores pets ud en gang her. Sådan her, jeg ved ikke lige hvorfor de er taget ind, men de er altså taget ind i et øjeblik her. Jeg kan se noget til dem på, så kan jeg altså løbe sindssygt hurtigt. Men det kan godt være, prøv at se, der kom sådan en portal herover. Der skal man have en rebuff. Jeg er ret sikker på, at den ikke var der sidste gang, jeg spillede. Anyways, herover der kan man bruge, der kan vi bruge vores rebuff token. Oh, vi kan samle dem der, så får vi monetas. Nice. Men vi kan gå herind, der kan vi bruge vores rebuff tokens. Der er nogen, der siger, at jo flere penge vi har, når vi laver en rebuff, des bedre. Men den her, den har en range på 60 og en multiplier på 7. Her kunne det jo være ret lækkert, hvis vi vidste præcis, hvor god vores magnet var, den anden vi har. Jeg tænker, vi sparer vores sådan rebuff tokens her, fordi vi ikke rigtig ved, hvor god den her er endnu, den vi har her. Men den kan altså samle rigtig, rigtig mange, hvis vi altså lige har en task, der virker. Der er også noget med, man kan gå ind herover. Men vi køber lige en task, Lad os lige prøve at se. Jeg har 745 millioner. Det kan man sagtens få en task for, tænker jeg. Der er en til 700 millioner her. Bum. Så har vi plads til 72 millioner coins her, ikke? Sindssygt, der er spændt på her. Så kan vi altså bare få masser af coins. Lækkert. Lad os prøve at gå ind her. Det er et helt nyt område. Her der kommer vi tilbage til den normale verden. Herover der skal vi have 5 rebuffs. Jeg har rent faktisk 5 rebuffs. Fordi jeg havde læst lidt om, at man skulle bruge 5 rebuffs for at komme ind et nyt sted. Så det har jeg gjort. Lad os prøve at se. Så skal vi ind til Findal her. Så kan vi rende rundt og samle moneter. Prøv lige at se, hvor mange moneters de her. De er sindssygt, det her moneters, mand. Wow. Kan vi... Det skal vi det. Det skal vi 100p prøve at sælge det her. Holy moly, man. Det bliver fuldstændig slukket oven i oven her. Men vi er jo nødt til at have en endnu sindssygere magnet. Prøv at se, vores magnet, den samler sådan rimelig godt lige nu, ikke? Men vi skal da have vildere ting. Meget vildere ting. Så lige nu, der har vi... vi har snart 72 millioner i tasken. Vi har 61 faktisk lige nu. Det er jo sindssygt. Så kan vi bare løbe rundt her og samle. Fordi det er sådan et rimelig stort område. Sell. 13,9 billioner. Ej, ved du hvad? Så bliver vi altså nødt til at prøve at købe den, jeg mener, den bedste magnet herinde. Den koster 1,9 billioner. Den kører vi lige. Lad os lige prøve at se, om den er bedre end den her sådan Robux-magnet, vi har. Okay, vi er nødt til at lave den. Lad os se her. Jeg tror, rangen på den her er bedre. Det virker som om rangen er bedre, ikke? Så lad os prøve at samle på den her. Men vores space magnet, den må have en meget. Prøv at se, der får vi 45.000. Hvad får vi for den her? Kun 4500. Okay, så vores space magnet er altså meget, meget, meget bedre, venner. Jeg kan også se, at vi skal bruge en hel masse rebuff tokens her. For at kunne få de her. De koster nemlig 27.500 af dem heroppe. For at få et psykedelisk æg. Wow. Lad os køre en rebuff her. Jeg får plus 481 af de her. Lad os prøve at se, hvis jeg nu samler endnu flere monetas, hvor meget vi så får ud af det. Lad os se. Prøv lige at samle her. Altså, det kan godt være, at den her sådan magnet, som vi har købt for 1,9 milliard, at den rent faktisk er bedre sådan range-mæssigt, men det virker som om, at der er en bedre multiplier på den, vi har købt her. Hvilket er ret nice. Ret nice. Kan vi lige prøve den her anden og se. Ja, der er altså et helt decimalt forskel her. Den er meget bedre, den her Robux-ting. Okay, men det vi så skal finde ud af, er, om vi kan finde en magnet, som er bedre end den her Robux-ting, som vi har. Det er jo ret interessant at vinde. Altså man kan sige, vi vil hellere bruge den her, hvis multiplieren er større, for så får vi flere penge, når vi sælger, end formentlig på den anden, ikke? Så det går vi ud fra. Så sælger vi lige igen her, lad os se. Her fik vi, nu har vi 25 billioner her. Så får vi plus 1037 af dem her. Det er altså nice. Lad os prøve at se. Vi laver en rebuff her. Og det vi skal skynde os at gøre, vi skal lige skynde os. Sådan her. Vi skal lige skynde os at samle ting. Sådan her. Okay. Fordi nu har vi allerede 20 millioner, ikke? 20 millioner. Og det kan vi altså få en lidt større task fra. Ikke fra, men for. Lad os se her. Der er nemlig lige sådan et lille delay herinde. Sådan hvor at vi kan være heldige og få samlet noget. Lad os se her. Så er den altså allerede fyldt. Skal vi ikke lige få fyldt den igen? Få nogle monetas her. Jeg tænker, vi skal have sådan en...
måske en billion eller sådan noget, så køb en meget bedre task for det, fordi så kan vi fylde den helt vildt. Sådan der. Jeg tror, det er nu. Yes, 1 billion. Fedt, mand. Hvad koster den bedste? 75. Vi kan ikke få en for 1. Vi kan få en for 1,4. Vi kører bare den her, det er fint nok. Der kan alligevel være voldsomt mange monetas i, mand. Okay, lad os prøve at se en gang. Det vi skal finde ud af, plus rebirth levels. Der kan vi købe nogle flere her by rebirth levels. Det er ikke sådan, det er ikke det, vi er ude efter. Vi kunne godt tænke os at prøve nogle af de her magneter, nemlig. Lad os se en gang. Den her koster 150. Den her koster 1000. Den har vi råd til. Den har en range på 75 og en multiplier på 8. Hvad med den, vi har på os? Hvor god er den egentlig? Lad os lige prøve at gå over og kigge en gang. Lad os se. Fordi så kan vi sådan hurtigt finde ud af, den har en multiplier på 5. Okay, men den har en god range, men en sådan irriterende multiplier. Det er ikke sådan en særlig god multiplier. Men den her år, var det en 2 gange bedre multiplier, den havde? Nej, det er faktisk... Hvad er det? 6, 7, 8. Den har en multiplier, der er 3 gange bedre. Okay. Den her har en multiplier på 10. Den koster også 6.000, ikke? Prøv lige at se her. Hvad med den? Det er sindssygt. Men jeg glæder mig. Altså, spørgsmålet er, om vi skal prøve... Skal vi ikke prøve at købe en af dem, og så se? Vi skal jo starte et sted, ikke? Vi er nødt til at finde ud af, hvor god vores Robux-ting er. Så vi køber den her til 1.000, ikke? Den kører vi, ikke? Så har vi købt en Green Rebirth Magnet. Og det er så rigtig spændende at finde ud af, hvad vi kan få for den. 7200 her. Den kommer desværre ikke i nærheden af vores Robux. Vores Robux-magnet. Jeg tror måske, at Robux-magneten bare er den bedste. Jeg skal ikke kunne sige det, men den er i hvert fald sindssyg. Så vi har spildt vores Rebirth tokens her. Det er jo så, hvad det er. Men vi skal helt op på nogle 20.000 for at få lov til at få et pet. Det er jo sindssygt. Hvor meget skal vi have for at lave en ny Rebirth her? Cast multiplieren lige nu er gang 7, og vi skal bruge 2,5 milliard. Okay. Spørgsmålet er, om det kan betale sig bare at voldpumpe den her sådan rebirth multiplier ting. Det kan godt være, det kan det. Avni med nogen, man. Sælger vi igen her. Laver vi en rebirth mere. Min tanke er, at det godt kan betale sig. Still. Okay. Så nu har vi en mere. Jeg er meget tvivl om, om det overhovedet kan betale til det her. Lad os prøve at se. Køber de? Var der ikke noget med, at man kunne købe en taske, som havde infinite? Det er en inferno, den her. Okay. Jeg har altså kun 11 millioner. Vi køber den til 7 her, ikke? Den er sådan rimelig fyldt, den her. Den har vi købt masser af gange, mand. Det er sindssygt. Okay. Men vi skal se. Okay, nu har vi 1000 af de her rebirth tokens igen. Jeg kunne virkelig godt tænke mig nogle flere af dem. Det skal altså ikke være nogen hemmelighed. Okay, mand. Nu kan vi altså købe en meget bedre rygsæk her. Lad os se en gang. Vi køber en bedre rygsæk, fordi det er ret vigtigt, at vi kan få fyldt den sådan rimelig vildt op. Lad os se en gang. Tag en til 700 millioner, ikke? Og vent, lad os lige prøve at se. Kan vi egentlig få en... Vi kan få en infinite backpack. Hvad koster den? Den koster 625 Robux. Det kunne være ret interessant, men på den anden side... Jeg ved ikke, hvor meget det kommer til at hjælpe os sådan. Ja, det er jo ikke fordi... Altså, så kan vi have rigtig mange ting i den, men ja... I don't know, jeg ved ikke. Jeg føler måske ikke rigtigt, at jeg får så meget value for mine penge, hvis jeg køber den her. Fordi her, jeg kan have 72 millioner i her, ikke? Og så vigtig er den sgu heller ikke at have, må jeg sige. Det tror jeg altså ikke. Jeg tror ikke, mand. Jeg prøver lidt at køre videre sådan her. Så kan godt være, at jeg skifter mening og tænker, ah, ved du hvad, jeg skal have den der, fordi så er jeg fri for at gå så meget frem og tilbage. Men på den anden side, når man har de her tasker, og man har fyldt den op på for eksempel 72 millioner, ikke? Så siger den jo, nu er den taske fuld, og så kan jeg bare trykke selv, og så bliver jeg teleporteret tilbage. Det gør jeg jo ikke, hvis jeg har den her infinite bag. Så skal jeg selv rende tilbage. Så er den dogne el. Okay. 18,7 milliarder, så kan vi lave en ny rebirth her. Nice. Okay. Men, altså, vi kan godt. Altså, jeg tror ikke, den er nødvendig, men nu prøver vi at købe den. Jeg er lidt spændt på at se, hvor meget vi kan få af det her. Så har vi en infinite bag. Infinite, okay. Det vil sige, at vi sådan set bare kan rende rundt og samle, indtil vi ikke gider mere af dem her. Og så burde vi jo kunne samle sindssygt meget, så vi kan sælge. Og få, jeg ved ikke, hvor mange af de her tokens.
Og så måske kan vi få vores første æg. Vores første æg herinde. For de her rebirth tokens. Lad os se, hvor mange skal vi have. Vi skulle have 25.000. Og vi kan holde sådan lidt øje med, hvor mange vi får lige nu, hvis vi laver en rebirth. Okay. Jeg tror, jeg fylder den her taske op med... Ja, det ved jeg ikke. Hvor meget skal vi have? En... Normalt fylder vi 72 millioner i, men vi skal jo have meget mere nu, fordi vi har plads til det. Der tror jeg bare, jeg vil fylde godt op her, og så ser vi lidt på det. Nå, vi har altså næsten 200 millioner i tasken nu. Lad os prøve at se her. Hvor meget kan vi få for det her? Der fik vi 57 millioner. Hvad? Så respawner vi med 2200 af de her sådan, rebirth tokens. Okay, det er selvfølgelig ikke særlig meget. Så vi skal altså virkelig have skravet ting sammen, før det kan betale sig. Og vi skal op og have 27.500. Wow, der er langt op nu, ikke? Men jeg tænker også, at pesten bliver fuldstændig sindssyg, hvis vi skraver sammen. Lad os se. Fra 57, det er vel milliarder, ikke? På dansk, ikke? Der får vi 2200. Hvis vi har det dobbelte, så har vi 4. Hold op, vi skal virkelig, virkelig have skravet sammen her. Jeg tror, ved du hvad? Jeg tror, jeg laver en rebirth, når jeg kan, faktisk. Fordi det virker som om, at det rigtig godt kan betale sig at lave en rebirth lige nu. Fordi så kan vi samle endnu hurtigere monetos. Ja, hvor meget skal vi have for at lave den næste? Der skal vi have 4,5 milliarder. Okay, så vi skal altså bare køre rebirths en masse. For at det rent faktisk, for at vi får noget ud af det. Hvad er det for noget, du har? Han har sindssygt pets, ham der, mand. Det skal jeg også have. Jeg skal også have sindssygt pets, altså. Okay. Vi fylder altså vores taske sådan rimelig hurtigt lige nu, må man sige. Og det, vi går efter, det er jo selvfølgelig, at vi kan få lavet en ny rebirth her. Det vil være rigtig fedt. Jeg tror faktisk, vi kan lave en ny rebirth allerede nu. Lad os prøve at gå tilbage en gang og sælge. Jeg ved godt, vi får mindre tokens ud af det, men vi får en højere multiplier. Sådan der. Og nu har vi en multiplier på 10. Nice. Nice. Altså ikke dumt. Så back, nu kan vi sikkert få endnu mere for at sælge, tænker jeg. Okay. Jeg prøver også at skrave en hel masse sammen. Måske skulle jeg prøve at skrave en... Jeg ved ikke, 500 millioner sammen eller sådan noget. Og så prøve at se, hvor meget vi kan få for det nu. Okay, vi kan også prøve at sammenligne med sidste gang. For lige nu, der har jeg en 200 millioner. Det er næsten det, vi havde sidst. Der fik vi omkring 50 milliarder. 73 for mig nu. Wow, hvor meget får vi for rebirth nu? 2900. Nice, man. Det gør vi da lige, det der. Sådan her. Altså, nu har vi 7893 af de her. Wow, manner. Skønt nok, at det begynder at gå hurtigt med at få de her. Hov, kom ikke ind. Nå, var den forkert? Nej, det var den rigtige. Der var bare noget lag. Okay, man. Så vi skal altså... Jeg tænker, at jeg skal have så mange rebirths som muligt. Og så prøver vi at se, om vi ikke kan få nogle af de her nye pets sådan inden for en rimelig overskuelig tidsramme. Okay, lad os lige prøve at sælge noget nu, fordi jeg har 200 millioner, og jeg har 19 rebirths, det vil sige, min multiplier er rent faktisk på 19 lige nu. Der fik vi 132 milliarder. Det vil sige, vi får 5.288 ved at lave en rebirth. Lad os gøre det. Vi har nu 20.137 af de her rebirth tokens. Oh baby. Jeg er lige fristet altså lige til at tage en kigger herinde, hvor meget vi kan få for dem her. Lad os prøve at se. Vi kan få en, der har en multiplier på 18 og en range på 18. Og spørgsmålet er nu, vil denne her være bedre end den, vi har? Den har en mega range og en ret voldsom multiplier. Kan vi se, hvad for en vi... Jeg tror, vi er nødt til at undersøge lidt, om vi kan se, hvad vores har. Rebirth Magnets. Den kan vi se der. Hvad med de andre? Vi har en Rusty Magnet. Kan vi se, hvad der er her? Kan vi se den her, den anden? Det tror jeg ikke, vi kan, men burde... Er vi ikke enige om, at den burde være sindssyg, den her over, vi kan købe? Kan vi lige fjerne den der? Burde den ikke være sindssyg, den her? Jeg er lidt spændt på, om jeg skal sige RIP Aliens Rebirth Tokens, eller hvad jeg skal, men jeg prøver at købe den her, og håber på, at den er bedre end den, vi har. Lad os prøve at se. Lad os se en gang. Vi har lige nu vores Space Magnet. Der får vi 45.000. Hvad får vi her? Ej, vi får kun 16.000 for dem her. Den har bevares. Den har en god range. Det er slet ikke det, men... Ej. Og herinde får vi 51.000, 67.000. Hvad med her? Hvis vi tager den her, så får vi altså 187.000, hvis vi tager vores Space Magnet. Men lad os prøve at se her. Aha. Okay. Men så ved I det.
at jeg tror måske bare, at Robux-magneten, det er den mest OP, der overhovedet er. Det ser sådan ud. Og jeg var så tæt på at have råd til et pet. Okay, men vi har 20 rebirths. 20 rebirths. Jeg skal virkelig have skrevet nogle knaster sammen nu. Okay. Men jeg prøver bare at fortsætte. Jeg er bare nødt til at vide, om den var bedre, den magnet. Og det tror jeg ikke, den er. På et eller andet tidspunkt, så kører vi den bedste rebirth-magnet, der er. Og så må vi jo så sammenligne med Robux-magneten, og så se, om den er bedre. Jeg håber inderligt, den er bedre, fordi det er lidt ærgerligt, hvis Robux-magneten, den er så meget bedre end det, alle de andre. Det må jeg sige. Det er altså lidt ærgerligt. Jeg troede måske, den var god, men jeg havde ikke regnet med, at den var sådan bedre end alt andet, jeg overhovedet kunne skrave fingrene, eller jeg overhovedet kunne komme i nærheden af. Og det er mest fordi, at den er ret billig, den her Robux-magnet. Normalt, når man spiller de her simulatorspil, og man køber noget på Robux, så hvis man får noget, som er sindssygt OP, så plejer man at gerne at betale et eller andet flere tusind Robux for det. Men den her altså kun kostet 420 Robux. Og jeg beklager mig bestemt ikke over prisen, det er slet ikke det. Nej. Det er bare, jeg er overrasket over, hvor god den er, prisen taget betragtning. Så det kan godt være, det er bare en mere fair udvikler, der tænker, ej, det skal ikke koste så meget. Ja, yeah, I don't know. Jeg er bare overrasket. Man er vant til meget, meget høje priser for den her slags OP-ting. Så jeg troede ikke, den var så sindssyg. Men ja, okay, det er den så. Fair nok. Okay. Men vi skal jo selvfølgelig have skrevet nogle flere penge sammen, ikke? Vi skal jo se, om vi kan få et af de her sådan, rebirth pets. For dem ved vi, at de er i hvert fald bedre end dem, vi har lige snart, vi får dem. Så ja, det må vi jo. Lige nu har vi 6.667 rebirth tokens. Og der skal vi altså have mange, mange flere. Det er 100p. Så jeg kunne, ved du hvad, jeg tror, jeg fylder op, så jeg har en halv million monies. Og vi laver en rebirth. Se, hvor meget vi får ud af det. Nu nærmer vi os altså, venner. Prøv at se, jeg har 470 millioner lige nu. Og det skal vi selvfølgelig hen og sælge lige om lidt. Jeg håber, at vi kan komme sådan i nærheden af at kunne købe et æg. Det vil være rigtig, rigtig lækkert. Nu har jeg valgt at brænde så mange penge af på en magnet, som ikke var bedre end Robux-magneten. Men det er jo alt sammen noget, som man er nødt til. Jeg synes, man er nødt til at prøve tingene, ikke? Man er nødt til at undersøge, om det kan betale sig. Lad os prøve at se. Der fik vi 369 billioner, jeg ser. Der får vi 13.591, det gør vi. Nu har vi 20.000! Yeah! Det vil sige, hvis jeg kunne skrave sammen, lad os se, før 250 millioner, det burde være sådan nok til, at vi kan købe et pet, sådan cirka. Ja. Okay, så vi skal mellem 200 og 250 millioner skal vi altså have, for at kunne købe. Det tror jeg. Så tror jeg, vi vil være der. Det vil være mit bud. Fordi for 500 millioner af dem her, der fik vi 339 milliarder monesers. Ja. Og det gav altså 13.000... de der coins, så omtrent halvdelen af det, er det, vi skal bruge for at kunne købe et pet. Så ja, jeg tror omkring 250.000 mønter skal vi samle. Og så kan vi sælge dem. Det kan også godt være 200.000 i virkeligheden er nok. Det kan blive sådan en rimelig hurtig test. Jeg skynder mig lige sammen, det tager ikke lang tid. Så har vi altså næsten, ja, vi har faktisk, nu har vi 200.000. 200 millioner hedder det. Lad os prøve at sælge, og så se, hvor meget vi kan få af det her. Jeg tror, det burde være rigeligt, tænker jeg. Aha. 5.800. Vi har lige for lidt. Vi mangler en lille bit smule. Vi mangler en lille bit smule for at have de 500. No! Okay, lad os skynde os at samle en 50 millioner eller sådan noget. 50 millioner. Det burde være rigeligt, tænker jeg. 50 millioner, det burde kunne gøre det. Dammit, vi var så tæt på at kunne købe et bed, altså. Så tæt på. Det kan også være det nok, det her. Lad os prøve at se. Burde det ikke være nok? Jeg tænker, det er nok. Det er nok. Okay, så skal vi over. Sælge. Bum. Det er rigeligt. Godt. Så skal vi altså over og have et af de nye pets her. Er I klar, venner? Vi køber en af dem her. Lad os prøve at se. Vi skal trykke her. Buy. What? Nej, har jeg læst forkert? Tror du 26? Ej, nu sidder jeg og griner af mig derude igen. Nej. Jeg tror der stod 26,5. Så står der 27,5. Nu sidder jeg og griner af mig igen. Det er typisk jer, du siger, haha, Elje, du har dum igen, mand. Matematik, det er en by i Rusland. Nej. Okay, det er nok det her. Det er nok. Så får jeg også en rebirth mere, ikke? Tror jeg. Lad os se her. Sådan her. Yes, så kører vi. Alien Gaming. Bom. Så har vi altså nok nu. Nu skal jeg bare se her. Så køber vi. Skal vi have den her. Kassa!
Ghost Wolf Inferno. Mhm. Coinboost 360, det er double up. Money multiplier 2 gange bedre. Wow. Jeg har så en Ghost Wolf på her. Lad os prøve at se her. Sindssygt, mand. Lad os lige prøve at se herinde, når vi samler sammen. Det er jo herinde, vi får rigtig mange. Det plejer at være omkring 187.000, vi får. Der er 196.000, vi er oppe på nu med en af dem. Wow, det er sindssygt det her, mand. Fuldstændig slukket oven i roen. Amen altså. Prøv at se. Den er mega nice, der. Anyways, venner. Hvis I kunne tænke jer at se mere Magnet Simulator, så kan vi se super nemt at fyre et like og skrive Alien. Jeg elsker bare Magnet Simulator. Det er så fedt, mand. Og så ses vi. Hey.